Renault Trucks tilbyder op til røget udstyrspakken til Magnum og Premium DXi 11 Euro 5, der er udstyret med den automatiserede OptiDriver Plus gearkasse, for at tilføre serien af nye funktioner og ydelser og opretholde vores førende markedsposition med hensyn til brændstofforbrug. OptiRoll udstyrspakken indeholder tre funktioner. OptiRoll-funktionen, en ny fartpilot med navnet Soft Cruise og en spæring af powerfunktionen. Formålet med OptiRoll-funktionen er, at man ikke behøver at bruge motorens naturlige bremse. Ganske enkelt medfører det, at drivlinjen åbnes, når splitgearet på den automatiserede OptiDriver plus gearkasse aktiveres. OptiRoll-funktionen er integreret i fartpiloten af følgende årsager. For at sikre brændstofsbesparelser for kunderne, og for at gøre systemet brugervenligt med øget komfort. Den nye fartpilot giver mulighed for at udnytte det mest økonomiske arbejdsområde for DXi 11 og DXi 13 motorerne. Formålet er ganske enkelt. I forhold til en bestemt referencehastighed vælger man en hastighed, der er 2 km i timen lavere på DXi 11 motoren og 3 km i timen lavere på DXi 13 motoren for at sikre brændstofsbesparelser, der skyldes den nedsatte hastighed, men også brugen af mere økonomiske arbejdsområder for motoren. Powerfunktionen ændrer strategien for gearkassens gearskift. Den aktiveres, når modstanden under speederpedalen overskrides, og man konstaterer generelt, at der skiftes gear ved et højere motoromdrejningstal og nedgearinger. Den tilfører motorkraft, men bruger også lidt mere brændstof. For at være konsekvente har vi besluttet at spærre funktionen i OptiRoll udstyrspakken ganske enkelt for at undgå et unødvendigt mere forbrug af brændstof. I forhold til konkurrenternes produktprogrammer, adskiller OptiRoll-funktionen sig på 2 punkter. For det første kan funktionen kun aktiveres sammen med fartpiloten. Det vil sige, at når fartpiloten ikke er tilsluttet, kan funktionen ikke aktiveres. For det andet ligger reguleringsområdet fra mellem plus 7 km i timen og minus 3 km i timen i forhold til den valgte referencehastighed. Dette område ligger fast, ganske enkelt for at sikre kunderne og chaufførerne et lavere brændstofforbrug, en øget komfort og en høj brugervenlighed. Hvilke besparelser, der opnås med OptiRoll udstyrspakken, afhænger naturligvis af vejens profil, køretøjets belastning, gennemsnitshastigheden og anvendelse af cruise control systemet. Vi vurderer, at OptiRoll udstyrspakken kan give brændstofsbesparelser på op til 0,9% på Premium Road og op til 1,2% på Magnum.